Velkommen til denne lille guide om, hvordan man autoriserer revisor til sin private skattemappe. Vi starter med at gå ind på skat.dk, det kan I se her. Så vælger vi log på, og jeg vil gerne logge på som borger. Det skal man, når det er den private del af det. Så jeg logger på med MitID. Og så er jeg så logget ind på Skats hjemmeside på borger. Så nu går jeg ned og vælger hernede, vælger profil og kontaktoplysninger. Så er der en, der hedder giver adgang til rådgiver og andre. Den vælger jeg. Der står lidt om det her, som man kan læse. Og det er også her, hvor man, hvis man har et familiemedlem, der skal have adgang til et eller andet, eller man vil have adgang til sit barns skattemappe, så er det også her, man gør det. Hernede i adgangen, der står ikke noget nu, men vi prøver at vælge opret ny. Og så angiver jeg den virksomhed, som skal have adgang til din skattemappe. Det vil sige revisors CVR-nummer. Det er her 42 60 64 51. Det skal jeg selvfølgelig gentage. Og så klikker jeg næste. Så kommer der sådan en lille en her, hvor der lige står, hvem det er, der er givet adgang til. I det her tilfælde, så er det revisorpartner, APS. Så jeg siger fortsæt. Nu er der alle de her ting, som revisor kan få adgang til. Det første her, det er meget vigtigt, fordi det er her, hvor vi kan hente de personlige skatteoplysninger til jeres selvangivelse, og vi kan rette jeres årsopgørelse. Det samme gælder med forskudsregistrering, hvis vi skal hjælpe med det. Vi kan se årsopgørelsens servicebreve og de her ting. Vi kan også se værdipapirer, hvis man har noget af det. Vi kan se personlige skatteoplysninger, og der er sådan flere forskellige ting hernede af. Men hvis man går helt ned i bunden, så kan man faktisk give adgang til det hele. Og så laver vi en udløbsdato, og det er rigtig godt, hvis man gør det i den 3. juli, fordi så har man lige fået skatteåret med. Nu lægger jeg den op, så vi kører til 28, og så siger jeg godkend. Og så vil I se nede i bunden, at nu har revisorpartner fået adgang til jeres skattemappe. Det er meget vigtigt at sige, at I kan selv altid gå ind og slette den igen, og det vil sige, der logger I på, går herover under rådgiver igen, og så egentlig bare fjerner den. Så kan vi lige gå en gang tilbage. Herover i oversigt over hændelser, der kan man altid se, hvad der er sket på sin mappe inden for en periode. Og der vil I se her i den 10.1. der er givet autorisation til 42 50 80 til alle punkter i tast selv-menuen. Og den er givet til den 3.7. 2028. Her vil den også registrere, hvis revisor retter jeres selvangivelse, retter jeres årsopgørelse eller et eller andet, så vil det stå her, lave forskudsskema. Og det, der er så godt ved det, det er, at man får registreret, hvem det er, der gør tingene. Og det vil sige, at det her tilfælde, så vil det være revisors CVR-nummer, der står, som har for eksempel rettet forskudsskema. Hvis man selv har gjort det, så vil det også stå der, og så kan man måske undgå nogle diskussioner nogle gange om, hvem der har gjort det. Men det var det, så kan jeg gå tilbage fra forsiden, og så kan jeg logge af igen. Og tak fordi I kiggede med. Håber I har fået glæde af den. God dag.